er ankommet her i Lofsdalen. Og på en skala fra 1 til rev, så er jeg ret udmattet. Så det tror jeg, det bliver fint nok. Så skal vi starte ned og hente ski, og Peter han skal på lukken. Okay. Så er vi kommet frem til Lofsdalen. Accommodations 101. Sjæle prøver at få nettet til at virke allerede. Så er der herinde, hvor jeg skal bo. Det bliver min side, det bliver lortesiden, for jeg har faktisk valgt den side, hvor vinduet er. Er det dejligt at være i Lofsdalen, Mads? Hvad? Er det dejligt at være heroppe? Ja, vi mangler en samfundshjælper. Af den blå løjpe, og ja, første dag, det bliver sgu sjovt. Mit meget, meget grimme udstyr, som vi kan se her. Og ja. Det er flot, Henrik. Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? Hvordan synes I i dag var? Hvordan synes I den første dag sådan rigtig på ski har været? Venstre? Det har været fint nok, og jeg er blevet bedre. Hvad synes du, Niklas? Første dag på ski? Mads? Nej. Altså, jeg har fået lov til at prøve blå løjpe 2 i dag. Det er måske den sjoveste oplevelse, jeg har haft i dag. Det er... Det var jo varmt, det her lort. Off-piste. Det er fucking sjovt. Og nu skal vi til at spise. Det har Sonny og Lasse så for. Tak til jer. Cause I need you, and I miss you. Now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? Oh, cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Sådan, okay. Rolig, dreng. Niklas, prøv at sige, hvem der vil jeg tager dig til mig? Giv dig en 10, hvis du tager dig en billede. Det giver dig en 10, hvis du tager et billede. Niklas, det giver dig en 10, hvis du tager et billede. Jo. Det giver dig 20 kroner, hvis du tager et billede. Jo. Kom nu. If I could fall into the sky, do you think time would pass us by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you.
If I can just hold again, fast for vi er i mange. Lad ikke fremtiden sige om os. Rigdommen knækkede os uden os. Hey! Den er tømmer, rød og rås knejde. Nu skal vi sammen. Og der har vi så Holm, der synes det er sjovere at tage den på røven end på skine. Han har taget den helt deroppe fra på numsen, kurer hele vejen der. Og nu har jeg så taget Mads på til at gå derned. Kæft en gut. Speciel skitype, speciel skitype. Nej, hvordan kan det lade sig gøre? Jeg har fucking lige skiftet batteri i dag, og det der. Speciel skitype. Meget sjov stil. På rumpen. Hele vejen op på den røde pist. Og han er der. Så kommer du bare kørende ind over. Meget speciel skitype. Hvad laver han nu, hva'? Nej, hold, vi filmer bare! Må det være pinligt for ham? Jeg er sgu da stolt over mig. Ja, nu filmer jeg. Hvordan synes du det er at stå på ski? Er du blevet bedre? Det vil jeg mene. Ja. Det kunne ikke gå den anden vej, vil jeg sige. Ja. Nice. Kan du sige noget positivt om vores mad? Udover at det er helt fantastisk for det på, man siger sådan efter oksekød stedet for kylling. Jeg har faktisk Ja, den er dejlig. Det er godt. Skal vi ikke få en kommentar fra Kasper i stedet for? Han var lidt mere positiv overrasket over. Ja, jeg tror vi spørger Kasper en gang i overmorgen, når han sidder. Hvad synes du om vores kødsovs? Jeg vil faktisk godt spise den her kødsovs igen fra i går. Jeg vil sige, det er meget typisk, at jeg synes, det er ikke meget grønt. Salat, avocado, Hvad drengen sagde frem til? Der er nogen, der snakker om, at du bruger til folk. Nej, så gider du give en kommentar på, hvor god maden er. Nej, du får ikke starte nu. Drenge, jeg er nødt til at sige, at I er ikke skide gode til at holde bordskik. Jeg synes, man venter til gæsterne kommer. Og så skulle I prøve at spirene en enkelt gang og se, hvad standarden er en lille smule bedre der. Men ellers hyggeligt nok at komme hos jer. Skål! Hvad gør jeg zoome ind? Nej, jeg skal da ikke ud. Jeg bliver bedt om at komme med en kommentar, og den skal jo være ærlig. Nej. Det er Niklas.